Hej og velkommen til. Jeg vil gerne dele en video omkring emnet succes. Og hvad er succes for dig? Hvordan opnår du din egen succes? Og hvordan opstår den? Først og fremmest så er succes især også med en anden indgangsvinkel, at vi giver, vi hjælper andre. Vi har empati over for andre. Den succes er vigtigt for, at du selv kan opnå din succes. Det hjælper ikke bare, at vi er firkantede og bare tager fuld skrue hatten på derudad og vil fremad og opnå succes. Og vi skal bare nå det der hurtigst muligt, fordi det, sådan hænger det ikke sammen. Dette sker ikke. Du vil ødelægge dine energier, du vil skabe forkerte energi bag dine projekter, og derved vil du opnå forkerte resultater i forhold til dit potentiale. Så nej, det er vigtigt, at du er på vej fremad. Det er vigtigt, at du træffer selvfølgelig din valg om, hvor du vil hen og have succes, men giv også plads til at fokusere endnu mere på balancen derhen. Din trivsel og din balance er vigtigere end succesen. For succesen kan ikke opstå, medmindre du ejer balancen. Succes kan være forskelligt fra sjæl til sjæl, hvad der er succesfuldt. Men alle og de fleste sjæle har lyst til at opnå succes i kærlighedslivet. Og de fleste har også lyst til at selvfølgelig at finde frem til, hvad det er, de kan arbejde med, eller noget, de kan skabe på hobbyplan. Et eller andet, der gør, at de bruger deres evner og deres talent i en eller anden grad. Ikke alle kender det fra start. Ikke alle kender til deres talent. Ikke alle ved, hvad de er gode til. Men det er det, der er spændende ved livet. Det er det, der er livet, rejsen fremad. Rejsen imod at finde ud af, hvad det er, du evner, og hvad du egentlig har lyst til, og ikke mindst, hvilke talenter og ressourcer har du med dig i rygsækken. Det er spændende. Og hvad og hvordan du vil gøre det, er ikke ligegyldigt. For nogen ejer desværre lidt for meget kontrol i sig selv, hvilket er skabt via lærdom for andre eller indsigt for andre om, at det er sådan, vi opnår succes, hvis vi måske selv kontrollerer og løber alle vegne og fuldt skruer og stresser og alt muligt for at komme hjem og opnå den her succes, som er så vigtigt. Det er bestemt ikke løsningen. Succes handler om at være på vej fremad imod nogle mål og tag det i det tempo, som er rigtigt, så du trives og er i balance hver eneste dag, fysisk og mentalt, og samtidig også er nærværende, værende over for dem, du har omkring dig, men også at du kan være i nuet og bare se, hvad der er bedst for dig i dag, hvad du kan opnå bedst muligt i dag. Succes i livet handler selvfølgelig også om at give. Og du skal selvfølgelig også kunne tage imod. Men det er vigtigt, at du forstår, at des mere du giver, des større succes er der mulighed for, at du selv kan rumme i hjertet, i følelserne. Og det er her, at du tiltrækker dine muligheder, da alt er energi. Det vil sige, ejer du den her uselviske måde at leve på, men også have fokus på, at komme fremad og hjælpe andre, støtte andre, bidrage med din viden til andre, eller hvad du kan gøre for andre, ja, så skaber det større succes, end egentlig, at du pæser dig selv frem imod succesen. Så pas på med at stresse for meget. Pas på med at ville noget for hurtigt. Det er vigtigt, at din tro og din tillid er intakt i stedet for. Det er sådan, livet hænger sammen. Det er sådan,
at tingene kan opstå. Det er de energier, tingene kan opstå i. Det er her, at der er flow. Det er her, der er balance. Det er her, der er harmoni. Det er her, skabelsen kan ske. Så hvis du har prøvet på at vil kontrollere i dit liv, så arbejde med det redskab og smide langt væk, fordi det bidrager på intet område overhovedet. Så det kontrolgen, det skal slettes. Det er et værktøj, du har tillært. Så se at få slettet det værktøj. Det skaber blokering, og det skaber blokering for dit flow i at tiltrække. Og da vi ikke selv skal kæmpe os hen til vores succeser eller det, vi gerne vil opnå, så er det vigtigt, at vi slipper kontrollen, så vi kan blive taget derhen, så vi kan blive vist de små skridt eller de valg, vi skal træffe for at komme derhen. Succes i livet må vist være at finde ind til sig selv, elske sig selv, holde af sig selv, trives med sig selv, både i den fysiske krop, men også mentalt og i forhold til potentiale. Altså udleve det, man elsker, og få det til at fylde endnu mere i sit liv. Ikke bare have noget i forhold til, hvad normerne siger, vi skal have, eller det skal vi, fordi det er sådan, det plejer at være tilbage i alle mulige generationer. Nej, sæt dig ned og find ud af og find frem til, hvad det er, der giver mening for dig. Din sjæl er der kun en af, og der er kun en altså rejse for dig, som er rigtig. Og den har du egentlig selv forudsat dig og forudsagt. Så derfor hjælper det ikke, at du gør det, andre mener, du skal gøre. Livets succes er at turde give og dele. Del af din viden, del af din kærlighed, så opnår du det samme igen. På alle plan. Så vær ikke nærig, vær ikke tilbageholdende. Og er du måske en type, der måske ikke tør eller ikke rigtig kan lide det, så må du arbejde med at slippe de gamle programmer der, som holder dig tilbage. Og så du kommer over den her hurdle og kan komme over imod og ture og give mere af dig selv. Vise, hvem du er. Dit sande jeg er vigtigt. Igen. For at du tiltrækker lige. Vid, at alt kan ændres. Vid, at der kan komme masser nyt ind til at skabe dig på en anden måde, hvis du selv vælger det. Livet er en udviklingsrejse, så tag fat på rejsen og se, om du ikke kan komme derhen, hvor du inderst inde selv føler dig som en hel succes. Det håber jeg for dig, at du en dag finder. Ha' det rigtig godt, og et godt liv fremover. Vi ses.